Kompressoren står på sådan lige lidt over 1 bar. Det går nok. Så har jeg lavet en anordning her med det varmeapparat, jeg havde med ud til der sidst. Det sænker ned i en spand med vand. Og så kan vi lige fylde luft på. Der skal ikke så meget til. Det er i hvert fald utæt. Og det er lige her. Lige her i hjørnet. Det er simpelthen lige her.